Så er vi gået i gang med at onboarde min testforening. Og det første jeg skal gøre, det er at jeg skal udfylde mit navn, en e-mail og en adgangskode, og så kan jeg oprette min gratis konto. Når jeg gør det, så vil jeg modtage en e-mail, hvorpå jeg så kan bekræfte, at jeg er en ægte person. Og det har jeg så fået gjort nu. Jeg modtog en e-mail, og så bekræftede jeg den. Inde i den her boks, der kan man vælge at skrive foreningens CVR-nummer, eller man kan vælge at sige, at jeg ikke er helt klar til at oprette en egentlig forening endnu, så jeg vil bare gerne se, hvad der er og gøre godt med. Så jeg klikker her, hvis jeg gerne vil oprette en testforening. Det næste, jeg skal gøre, det er, at jeg hurtigt skal tage stilling til, hvilke funktioner vil jeg gerne bruge i min forening. Jeg vil rigtig gerne have et dokumentarkiv. Jeg vil også gerne sørge for, at jeg kan dele nyheder med mine beboere. Så vil jeg gerne kunne dele begivenheder. Og til sidst, så skal jeg bruge beskeder. Og det gør jeg, og så trykker jeg fortsæt. Så vil jeg blive modtaget af en velkomstbesked fra mig selv og min kollega Bo og Emil. Og så trykker jeg OK, lad mig se systemet. Nu er din forening eller din testforening afhængig af, hvad du vælger, faktisk onboardet til Boligforeningsweb, og du er faktisk klar til at kunne gå i gang. De funktioner, du valgte i onboarding, er dem, vi viser her. Og ellers så er det sådan set bare at komme i gang med at få oprettet nogle beboere og opdateret dokumentarkivet.